I God Appetit får vi besøg af Jan. Han kunne rigtig godt tænke sig at prøve at lave og ikke mindst smage kammuslinger, fordi det har han faktisk aldrig kastet sig ud i før. Men det kan vi jo hjælpe ham med, Claus. Ja, det kan vi, Nikolaj, fordi i dag der laver vi verdens friskeste kammuslinger. De er pivfrække og lækre. Verdens friskeste? Ja, det er de. Det er altså i God Appetit lige om lidt. Velkommen til God Appetit, hvor vi altid prøver at lave lidt nem, sund og nogle gange også lidt billig hverdagsmad på 25 minutter. I dag skal vi i gang med noget, der er en lille smule mere avanceret, end vi plejer, ofte i hvert fald. Vi skal nemlig lave kammuslinger sammen med Jan fra Holeby på Lolland. Velkommen til, Jan. Jo, tak. Hvorfor er det, du gerne vil lave kammuslinger? Jamen, jeg har jo set i alle de der madprogrammer, de sender og alt det der, så vil jeg jo prøve det selv. Ja. Og så tænkte du til, at kunne du lige så godt melde dig til programmet, i stedet for bare at købe nogen og prøve det derhjemme, for så kunne du lige så godt lære det af en rigtig mand, der kan det. Antager vi ikke også, Claus? Jo. Og du har jo været så sød at tage din forlovede Heidi med. Velkommen til, Heidi. Jo, tak. Glæder du dig også til at prøve at smage de her kammuslinger? Ja, det kan jeg jo ikke lyve mig fra. Hvem står for maden hjemme hos jer? Og det gør han jo nok. Det er Jans job mest. Ja. Hvad laver han så typisk? Jamen, jeg vil sige, han laver så meget lækkert, men altså steak, flæsk, persillesovs, flæskesteg, det, tøsernes livret, spaghetti, kødsovs og sådan, ja. Så det er sådan nogle gode, standard danske retter, og så lige sådan spaghetti kødsovs, som jo også nærmest er en dansk nationalret efterhånden. Ja, efterhånden er jeg jo blevet det. Hvor har du lært at lave mad henne, Jan? Det er jeg lært både fra min mor og fra min farmor. Og så vil jeg se en masse programmer med Og så Claus vil jeg Holm, se en masse programmer med Claus. som jeg har mistanke af, at du synes egentlig er meget sej. Er det rigtigt forstået? Ja. Du har i hvert fald en hat på, der minder om ham, så jeg tror, vi har en fan i studiet. Aner man lidt jalousi, eller hvad? Nej, det er fint. Jeg synes, det er fint, Claus. Du skal jo også have lov til at have fans. Og jeg synes, vi skal se, hvordan skal vi lave de her kammuslinger i dag, Claus? Ja, vi skal lave verdens friskeste kammuslinger. Og de bliver stegt, så den lille smule glaseret, og så får vi nogle syrlige blomkål til. Nogle kartofler med min yndlings, det med sådan noget brændt smør og hasselnødder og masser af salvie. Og så kommer der lige sådan en lille squash, som vi skal ud i nogle tynde skiver. Okay. Det, man kalder en carpaccio. Tror du, det bliver spændende? Ja, Kan du høre det? Englænderne kommer til at synge. Ja, det kan jeg høre. Ja, det. Jeg kan ikke høre det helt endnu, Claus. Det vil jeg så godt. Så plejer Nikolaj at sige, jeg tror, det er baggrundsmusik. Men det er englænderne, der spiller violin. Jeg glæder mig til at høre englænder spille violin til verdens friskeste kammuslinger. Vi går i gang med at lave det her nu, og så kan du lige lære Jan det bedre at kende. Jan er 39 år og bor i Holeby på Lolland sammen med sin forlovede Heidi. Sammen har de Melina på 5 år, og Heidi har derudover datteren Camilla. På grund af dårlig ryg er Jan førtidspensionist. De 2 hunde, Rocky og Stella, optager en god del af Jan og familiens tid. Og så spiller Jan blues og rock på sine guitarer. Det er Jan, der laver mad derhjemme. Det sker gerne sammen med lille Melina, og der kan godt eksperimenteres. Lige for tiden er han for eksempel helt bidt af at sylte ting fra køkkenhaven. Ja, i dag skal vi altså ikke sylte noget som helst, Jan. Jeg ved ikke, om kan man sylte kammuslinger? Nå, men vi sylter blomkål en lille smule. Man kan sylte blomkål noget. Man kan også sylte kammuslinger, hvis man har lyst til sushi. Men det er jo ikke et sushi-program, vel? Nej, det er rigtigt. Nej. Hvad er det så for et program, Claus? Ja, men det er et program, der hedder Velkommen til Claus Holms Gale Køkken. Og dig, Jan. Og dig, Heidi. Det er God Appetit på slap linje. Her går vi lige igennem, hvad vi skal spise. Og vi starter med nogle kartofler, som skal skæres i skiver med noget hasselnødder og noget smør og noget salvie. Så tager vi det her blomkål, som vi plukker i nogle små buketter. Tager en lille saft af citron og noget sennep og måske lidt gulerødder for forskellige farver. Og så rister vi de her kammuslinger af til sidst. Dem skal vi lige ordne med lidt dild og lidt olivenolie. Og så laver vi en carpaccio af squash, citron, rød salt og honning. Bum. Okay. Er det ikke fantastisk? Det lyder lækkert. Altså det her, det er jo en ret, hvor man tænker, når man kommer til at kigge på den, bliver jeg overhovedet med det her? Og det kan jeg godt love jer, det gør man. Fordi kammuslingerne, de er så friske, at det vil være dans i dine knæ resten af dagen, og de er rige på smag. Okay. Det er vildt. Det her er en ægte umami-basker. Det vi har gjort her, det er, at vi lige tænder for vores pander der. Kan du mærke, om der allerede er dans i knæene nu, Jan, eller... Ah, det ved. Og Jan og jeg, vi har jo vasket vores fingre, og jeg går også ud, hvor du har det, Nikolaj, så Vi er det er helt, klart, det er rent. ordnet. Så tager vi vores kartofler. Og inden vi lige gør det, så tager vi også lige smørt over. Så har jeg lige lagt sådan en lille gaffel. Og der tager vi cirka det halve. Ja, sådan der. Smider på. Og hvad er det, vi siger, Nikolaj? Hvad sker der med panden? Den taler til os. Den taler til os. Ja. Nogle gange synger den også, hvis du er rigtig godt Og så humør. tager vi lige en lille smule olie her. Både olie og smør. Ja. Det kan vi godt lide. Hvorfor det? Ja, fordi at, nu siger jeg noget, som hvor man måske ikke... Men du ved, smør, det kan ikke tåle så høj en varme, før det begynder at banke. Hvis man så blander med en lille smule olie, så kan man faktisk få lidt ekstra varmegrader på den. Okay. Så tager vi en kniv her.
det er vi dernede. Hvad plejer du at stege i derhjemme, Jan? Det Prøv at se her, Jan. både olie og... Så laver vi sådan nogle tern der. Smider vi dem op i med det samme. Så først så gør vi sådan her. Vi deler kartoflen på den ene side, så deler vi på den anden side. Og så vender vi om 2 gange. Og du passer på fingrene, ikke? Jo. Og så smider du dem bare op med det samme. Og den her ret, den kan man jo, hvis man har lyst til det, så kan man jo putte gulerødder og løg og hvidløg i. Men jeg er helt vildt pjattet med den her, hvor vi bare bruger hasselnødder og salvie og presser noget citron ud til sidst. Hvorfor er det, du tænker, at det her det passer godt til kammuslingerne? Fordi kammuslingen, det er sådan en sød fætter med masser af fedme i. Når jeg siger det, så når man... I kender godt den der fornemmelse, når man får noget ind i munden, hvor man bare tænker, wow, det fylder det her. Det gør kammuslingen. Så den skal have lidt modspil, ikke? Og den her, jeg synes jo, kartofler er jo... det er simpelthen verdens mest overflødige grøntsag. Og når man smider den sammen med hasselnødder og lidt smør, så får man simpelthen sådan en fantastisk smag. Og det er kanon til det. Man skal jo, der er mange, når man laver kammuslinger, som bruger fløde og dild og panot og alt muligt. Og det er selvfølgelig også godt nok, men jeg synes bare, at så forsvinder den der sarte kammuslingen. Ikke? Altså, og den skal ikke have ret lang tid. Det er også derfor, vi først steger den af sidst til dag. Normalt så starter vi altid med at bruge tingene af. Og Ja, præcis. Den skal kun lige have de der par minutter, og så skal den bare spises med det samme. Det er så frækt. Hvad siger du til det, Jan? Jamen, ja. Det kører for dig. Og du skal tænke på, at onkel Jule, han skal jo lige være lige et skridt foran dig, ikke? Ja, det er noget med, at du også har været kok i hæren, er det ikke rigtigt? Jo, men det er jo ved at være mange år siden nu, efterhånden. Men der må du da have stået og ordnet nogle kartofler. Ja, men det var... Nej, ordne. Det var så meget, så vi har jo folk til det jo. Nå. Nå. Ja. Nå, det er der. Luksuschancen. Så gør man lige det her. Det kan du også sådan godt undervejs, at du lige rister det lidt af, ikke? Ja. Så giver man lige lidt salt og lidt peber. Du skal bare videre. Ja, skal jeg bare... Det kører godt for dig. Ingen grund til noget som helst, de kører. Ja. Godt se, at du har været kok i herren. Sådan der. Luksuskok i her. Luksuskok. Sådan der. Og så tager man, det kan du godt, det kan du hjælpe med, Nikolaj. Så tager vi lige nødderne her. Ja. På hasselnødder. Nu er det hasselnødder, ikke også? Ja. Hvorfor er det... Fordi kan man også bruge andre nødder? Ja, du kan også bruge mandler og ting og sager, men lige med hasselnødderne, de har den her fantastiske sødme og fedme. Det er pivgodt. Hvis man ikke kan tåle det, kan man godt bruge græskarkerner også, ja? Okay. Og så prøv lige hvis man sådan har nøddeallergi, så tager du lige lidt af det her salvie. Hvad siger du, Jan? Der var noget med noget salt. Ja, det kommer vi bare i... Ja, det har du her. Det står derovre. Den har vi her, ja. Og peberen har vi også. Sådan der. Var det bare en ordentlig skvært af det? Ja, sådan der, ja. Heller for lidt end for meget, ikke? Ja. Så tager du lige lidt salvie der. Der er jo sådan 3-4 blade, eller hvad du nu har lyst til. Jeg er jo tosset med salvie, ikke? Det står der, ja. Plejer du bruge friske krydderurter, Jan, eller er det mest sådan nogle tørre nogle? Nej, det er mest de der tørre. Bare smid mig i her, det gør ikke noget. Bare så kan du godt sådan her, prøv at se her. Prøv at tage mig igen. Så gør du sådan, at du lige plukker dem. Nå, hvorfor gør du det, Claus? Ja, fordi at, jeg ved, når man hakker sådan en her, så kan der komme masser af saft, og det ryger simpelthen dernede, ikke? Så plukker man bare sådan. Så det er derfor, du sådan river dem, i stedet for at skære dem? Præcis. Så rister du lige en gang. Og så skal jeg vise dig et tricks. Lige så snart du løfter den der pande, holder mærke til, at jeg løfter ikke min. Lige snart du løfter den, så kommer der luft ind under, og så falder temperaturen. Okay. Så får du de der lækre skorper, så du kan gøre sådan her. Så se det. Så nu gør du det igen. Det er en vane, jamen det er, men det er en rigtig god, en god ting, og når man skal bruge noget af, at man lader den stå på komfuret. Ikke? Men, så det kan man sige, og det er uanset hvad for en slags komfur det er. Og, ja, det er selvfølgelig lidt svært her, ikke? Men man kan så, lige trække den frem og tilbage. Kan du se det? Sådan der, så tager vi det her. Det er en citron. Ligger der. Og så tager du dit rivejern, det ligger helt ud til siden derude. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Så river vi sådan cirka halvdelen af citronen, og det her det er en økologisk citron, som ikke har nogen sprøjte. Kun skallen. Ja, lige præcis. Sådan der. Og så... faktisk, nu løg jeg lidt over for dig, ikke? Fordi så tager vi lige halvdelen af citronen, og så giver vi lige sådan en squeeze her. Bruger du også noget citronskal derhjemme, Jan? Nej. Men du havde styr på, at man ikke må tage ned til det hvide der, eller kun ned til det hvide, ikke? Det gjorde du i hvert fald. Det er jo set. Sådan der. Nå ja, du lærer det hurtigt, det må man da sige. Godt, så er vi så langt. Så rister du lige en gang til. Og så skruer vi lige ned for den, og så får den lov til at stå og hygge sig. Vi kan faktisk også næsten lige slukke for den, fordi... Ingen luft under panden. Nej, ingen luft under panden. Og så tager vi blomkålen her. Og hvad skal de så have, Claus? Der skralder her. De skal cirka have 8-10 minutter, og de står her og hygger sig. Og vi kan lige sætte dem på laveste blus. Men så tager de blomkålen og skålen. Og så gør vi det her, at vi lige laver sådan nogle små buketter her. Der er også en lille ting her. Tak skal du have. Kan du se, hvordan den gør, Jan? Prøv at se. Vend den om, tager stilken af her, så du har sådan nogle små nogen der. Den skal vi ikke bruge, vel? Nej, ikke lige i dag. Den kan man gemme til i morgen til, og så kan man rive den ned i sin lille råkost.
Gør sgu da meget godt, det der. Sådan der, det er skide godt. Og så bare sådan nogle små buketter, ikke? Prøv at se, hvis du tager sådan her. Og prøv at se, gå ned sådan der. Kan du se det? Sådan der. Så er de sådan nærmest åbne der. Kan du se det? Så kan du knække dem. Giver det god mening? Jo. Sådan der. Så man tager en ordentlig stykke af den der stokken der. Ja. Hvis jeg lige skal vise det her ud til kamera, så gør vi sådan her, at vi faktisk går ned rundt det stykke der. Tager vi det her rundt ud. Sådan der. Sådan der. Og så har vi simpelthen sådan nogle stykker her. Og så kan man faktisk plukke dem, så man får sådan nogle små bitte stykker. Giver det god mening? Ja. Og så kan man... Ja, det er jo fantastisk. Så kan du nærmest knuse det stykker, ikke? Sådan der. Og vi behøver ikke at bruge det hele. Resten, det gemmer vi. Ja, ned med det. Det kan vi da godt. Du er da sulten, er du ikke det, Jan? Sådan der. Godt. Så tager vi den anden halvdel af citronen og smider på her. Henover her. Sådan, ja. Og så tager vi noget salt og noget peber. Goodie. Og Nicolaj, hvis du gider række ham lidt olie der, så tager vi sådan cirka, hvad der svarer til en god spiseskefuld olie. Sådan er olivenolie henover her, ikke? Sådan der. Og så har vi lige her bagved, har vi sådan en teske. En god spiskefuld. Og den her, den er til... Det er sådan. Ja, det ser meget fint ud, tror jeg. Sådan der. Så tager vi en teskefuld sennep, og så rører vi rundt. En teskefuld sennep. Ja, sådan der. Og så rører vi rundt. Og så plukker vi lige lidt dild, bare sådan en kvist der. Kan du følge med, Jan? Ja. Du er stille, min dreng. Ja, men... Han er koncentreret. Han er koncentreret, dejligt. Claus. Han er ikke sådan snakkeøre som dig, jo. Hør her, Tante og Olger derude. Se, så er vi færdige med den, ikke? Nej, men jeg er nødt til at... Vi gik for at have en god stemning til at have sådan en... Nej, jeg synes, vi... Jeg er nødt til at følge lidt med jo her. Du er god, Jan. Du gør det godt. Det går sgu Du gør det stærkt. godt. Det går stærkt her med Claus. Nej, men det er det ikke. Det er jo helt slow cooking. Så sætter du den her ind til siden der. Okay? Og så har vi et par gulerødder her. Og dem kan vi simpelthen lige dele. Sådan her. Og de der blomkål der, vi skal ikke mere med dem, eller? Nej. Nå? De skal bare stå der og ro, og så kan vi smide dem der oveni. Sådan nogle små farvede Delte du gulerødder. bare i halv, eller? Ja, sådan her. Prøv at se her. Jeg tager dem sådan der. Og så gør jeg sådan der. Kan du se det? Bare det inde. Så vi har sådan nogle lange, flotte stænger. Det er altså... Sådan der, så er vi klar. Det er noget af nogle fancy gulerødder, det der, Claus. Det er små, lækre gulerødder fra sådan et sted herovre på Sjælland, der hedder Kiselgården, som laver økologiske gulerødder af farver. Og det her, det er til at overskue for en mand som mig, hvis man skal spise 600 kilo gulerødder om året, ikke? Så kan jeg godt lide de små. Modtaget. Jamen altså, er vi så færdige med den der? Ja, så er vi færdige. Det er storslået. Og så skal vi snart i gang med kammuslingerne. Det er der ikke så længe til. Og lige her, der kan du faktisk se lidt mere om lige præcis de her kammuslinger. Udgravninger af køkkenmøddinger har vist, at muslinger er blevet spist af mennesker i tusindvis af år. Stor kammusling forekommer langs den europæiske Atlanterhavskyst, fra Norge til Spanien og omkring de britiske øer, Azorerne, Madeira og de kanariske øer. Kammuslinger kan svømme korte strækninger ved at åbne og lukke skallerne, så en vandstråle dannes. Stor kammusling er hermafrodit og kan altså antage både hankøn og hunkøn. Derimod kan de ikke befrugte sig selv. Den har 2 typer kød. En fast hvid muskel og et geléagtigt hvidt til rødligt kød, som omgiver den, hvor det typisk er den hvide del, der bruges. I handlen kan stor kammusling også kaldes pilgrimsmusling, da den er symbol for apostlen Jakob, og senere blev et symbol for pilgrimme, som valfartede til hans grav i Santiago de Compostela i Spanien. I antikken symboliserede kammuslingen kvindelighed og frugtbarhed, og kærlighedsgudinden Afrodite står også på skallen af en kæmpe musling. Jamen altså, vi har gang i nogle kartofler, chuhai sammen med nogle nødder, der står og steger, og vi har lavet sådan de står der. En blomkåls, hvad? Hudlidut? Ja, en blomkålskrotik, kan man sige, på stor grønkål, eller blomkål med gulerødder og sennep på dild. Ja. Så har vi sat en pande over her, og så har vi nogle kammuslinger her, og der er det vigtigt, at vi lige... nu gør du det igen. Nu skal lade den stå, for ellers bliver den ikke varm. Og det er vigtigt, at den der bliver varm, for ellers begynder det at koge. Så tager du kammuslingerne, og så fjerner vi den her lille muskel, der sidder her. Hvor sidder den her? Den sidder så nu på siden. På nogle af dem er den væk, og på nogle af dem er den der. Men man kan se... Ja, lige præcis. Prøv at se her. Det var nemt, eller hvad? Den sidder der, kan I se det? Den sidder lige her. Man kan sådan trykke den af med fingeren. Den skal sådan bare smutte af. Der er den igen, kan I se det? Sådan der. Så var det den der.